Okay, hvis nu har et program, som har skrevet et eller andet x med 4, y lige med 4 plus 8, et eller andet, som er færdigt, så er programmet jo altid det samme. Og vi er interesseret i, at et program gør noget, men at det reagerer på, for eksempel, hvad man vil have af data. Man er interesseret i, at det altid gør det samme. Man er interesseret i, at det skal konvertere, for eksempel, indholdet af en fil til indholdet af en anden fil, eller regne et eller andet ud, baseret på et eller andet input, man får. Så derfor så vil man gerne kontrollere, segments, der bliver eksekveret i en. Og en måde, man kan gøre det på, det er ved hjælp af det, der hedder if statement. Og if, det er et særligt, som har en reserveret betydning i Python. Hvis I skriver det inde i jeres VS-code, så skal I også se det for en særlig ord. Og de ord, som er reserveret, som får en skriver dem ind i Python, dem kan man ikke bruge som variablenavne. Hvis man for eksempel kalder if er lige, så har man if, og så har man virkelig paranavn if på, i stedet for at gøre det, det skal. Så hold jer på, der har der særlige farver her. Det, som if den gør, det er, at den styrer det, som er ind under. Så man står et her, og så står der et eller andet i bunden her, et Python-udtryk af en eller anden slags, og så er der kolon. Og hver gang der er kolon i Python, så er der noget neden, som er til højre, en tab eller 4 spaces, eller hvad I har sat det til. Men i hvert fald sådan en position space her. Og så kontrollerer den her, den kontrollerer, om det, der står nedenunder her, bliver eksekveret. Så i vores tilfælde her, så har vi først x med 4, x til venstre, og y til højre her, som bliver så lige med, nu peger x på 4. Så går vi her, så står f, x er 5. Når der står f her, så siger vi, okay, det der står her, det vil jeg eksekvere som eller falsk. Det vil sige, at det som den reducerer til, hvis den er sand, eller hvis den er ikke tom, eller hvis den er noget, jamen så evaluerer det som sandt. Hvis den er false, eller hvis den er nul, eller tomt, så evaluerer det som noget falskt. Og hvis det er sandt, jamen så er det, som står inden den her if statement, det bliver eksekveret, og hvis det ikke er, så bliver den ikke eksekveret. Så i det tilfælde 4 ikke, så det evaluerer til false. Og så springer den direkte forbi den blok her, der er rykket ind, og når x bliver substitueret for 4, så står der print 4, så kommer der 4 ud i jeres terminal. Hvis vi nu prøver det op til 6, og det kunne se, at der er et andet eller en anden omstændighed eller betingelse i et program, som nu tilfælder x her, den med 6 i stedet for. Og kommer så pludselig anderledes, fordi nu kommer det her til sand, fordi x bliver substitueret for 6, og 6 er større end 5, og så reducerer det til true, og når det er true, så bliver denne her også evalueret. Og kan du huske, hvad den her var x side af det her lille tegn her? Det skal ikke ske højt alligevel. Jeg har gjort det, så jeg er bedre lige tavshed end I er. Ja. Jo, præcis. Så det er fordi, der er en rækkefølge. Så det er fordi, her, hvor der står x, når x står ved venstre, så bliver det sat til en eller anden værdi. Og den værdi, der er sat til, det er den værdi, det her udtryk her repræsenterer, når de bliver reduceret til en enkelt værdi. Så det, der sker allerførst, at x bliver substitueret for 6,
Og så er 6 minus 1, og så bliver det til 6 minus 1, det er 5. Så står der faktisk, x er lig med 5. Inden x, så står der herovre. Så der kommer i virkeligheden, når værdien her er sat, så er der ikke længere med x herovre på den anden side. Det er reduceret til 5. Spørgsmål til den, for den er vigtig. Det virker til, at når man sådan lige tænker rigtig godt på det, så hjælper det senere, når det bliver lidt mere indviklet. Okay, hvad skal den her? Printer vi det, eller printer vi det? Ja. Godt være. Og heldigvis for det. Det kommer vi helt om til grund. Bliver der printet i her, eller bliver der printet i? Hvem tænker, er der hånden? Hvem tænker, det gør det ikke? Okay. Og så vil der står der. Hvem tror, der bliver printet i B? Hvem tror, der ikke bliver printet i B? Okay, det er lidt sværere. Så det er 0, så er der så 5 gange 0. Så x bliver til 0, y bliver til 5, så er der 5 gange 0, så står der 0 her. Og hvad var det med 0? Hvad var det med, som var 0, noget som var false, og noget som var tomt? Men det er alt sammen false, alt sammen falsk, står i sådan en sammenhæng. Så bliver der ikke printet i B. Trist nok. Hvis du står den anden her, hvis vi ved, at falsk, det er falsk, tomt eller 0. Så x bliver substitueret for banana, y bliver substitueret for 5. X eller banana, det er jo hverken tomt eller 0. Så den er sand. Det repræsenterer sandt, så der står et eller andet, der er sandt, og den er det. Y, den bliver substitueret for 5, og 5 er hverken falsk eller 0. Så det er noget sandt og sandt. Så er det her, det evaluerer til sandt. Så printer vi B. Hvad med den her? Nu kommer vi med flere brød. Man kan putte hvad som helst ind her. Hvad som helst man kan have ude i den her række her. Ligesom på samme måde, som man kan have hvad som helst. Så kan man også have hvad som helst her. Det er det fede ved det. Det er det, der gør det til en byggeklods. Så her der siger vi x er lige med 6. Så siger vi, at x større end 6. X bliver substitueret for 6. 6 større end 5. Det er sandt. Så evaluerer vi det her udtryk her, og så evaluerer vi det her udtryk, og så printer vi det her ud. Hvad kommer der til sidst? X er lige med x minus 1. X minus 1, det er 5. Så står der x er lige med 5. Så står der x er lige med 5 plus 1, det er 6. Så lægger vi 1 til igen. Så står der x er lige med 6, så printer vi 6 ud. Nu prøver jeg lige at lave lidt rum her, det må man gerne. Nogle gange så er det rart at have lidt space i sin fil, så man sådan kan skille tingene lidt ad. Så det var da fuldstændig det samme, der skete før. Først den her, så den her, og så videre. Men hvis vi satte med i midten her, det var godt. Så kunne vi sætte sådan en fælder ind. Så nu er det virkelig lidt mere kompliceret her. Men det er det overhovedet ikke. Det man skal huske og øve i at kunne se, det er, at man har brugt samme regel 2 gange. Og hvis man tænker over, hvorfor det er mærkeligt, at man bare kan bruge det, så er det fordi, at man lige skal tænke efter, at den her regel her, ligesom denne her, at den generaliserer, om man så må sige. Hvis jeg siger, at man kan putte alt inde i den, hvis jeg siger, at reglen for en f, at hvis der står en f, så bliver det sandt falsk her. Koder, der rykker det er kontrolleret, om det her det er sandt eller falsk, om det bliver eksekveret. Det er en bygge, det er en regel, det er en slags skiftespor, om man så vil sige, i ens kode. Og det kan man bruge lige så mange, man kan have lige mange skiftespor og udflætninger, man har lyst.
Så hvis man kan se, så kan man også se den samme regel, hvis vi sætter den her ind. Så hvis vi nu ser dem, så x, den er 6, der står 6 er 6 er større end 5, det er sat hernede, vi trækker 1 fra den. Og her kigger vi så, x er lige med 5, og hvis den er det, så bringer vi b, og hvis den er lige med 5, så gør vi det ikke, så kører vi videre. Men det her, på UB her, den når vi til, hvis det her er sandt, og vi kommer herind, det her også er sandt, og ind i den her. Det her er ikke med 5, så må vi videre. Så det er den samme regel brugt 2 gange. Nogle spørgsmål overhovedet er en hver slags. Okay. Så kan vi lige farve det lidt. For så kan man se, at der er den her ydre blok, som er venstrefarven i en krypt, der hvor vi starter. Og hvis man så har sådan en sætning her, så er blok 2. Så hvis den så eksekverer vi hele blok 2 her. Inde i den der er sådan en lille F-sætning også. Og hvis den er sat, så eksekverer vi blok 3. Hvis den ikke er sat, så kan vi bare videre af den røde blok der, blok 2. Og når vi er færdige med den, så trækker vi ud igen, og så går vi videre i vores blok 1 der. Ja. Ja, det vil jeg. X er lige med 6, vi synes for 6 større end 5, det her det er sandt. Så siger vi 6 lige med, så kan jeg lige holde tungen i munden her. 6 med 1, det er x med 5. Hvis x er lige med 5, så printer vi lige. Det er fint nok, så ryger vi her, fordi den her blok er slut. Bum, så ryger vi tilbage her. Så lægger vi 1 x, så nu er det 6 igen. Så er den her røde blok, og så ryger vi tilbage i blok her, og så printer vi 6 ud. Ja. Andre spørgsmål? Så er et nøgleord mere, som hedder else. Eller else. Og det er på den måde, at nogen så en betingelse, som hvis den opfyldt, så vil man en ting, og så vil man noget andet i det modsatte. Og i det her tilfælde, så kan man sige, at hvis det gerne vil gøre her, vi kun gøre x, fordi x peger på, er mindre end y peger på, så kan vi bare sige, okay, så skal x være mindre end, eller større end, eller lige med her. Så vil det være modsat af det her. Men nogle gange er det svært lige at lave et eller andet virkelig indviklet, så er det svært lige at få... Man er sikker på, at man får skrevet præcis den modsatte betingelse. Og hvis man bare er interesseret i hvis det her er tilfældet, eller så kan vi noget andet. Så kan man bruge sådan et else keyword her for. Og det der så sker, er, at for eksempel her y er 5 og x er 4. X er 5 her. X er 4 og y er 5. Her det er sandt. Så trækker vi 1 til x her. Og fordi det er sandt, bruger den, så springer jeg direkte herned. Og printer y ud og printer x ud. Hvis vi nu den her kører her, bum bum, så kommer vi herind, og så kommer vi ind, og så kommer vi hele vejen herned. For så er vores blok slut. Og så printer vi det så ud. Hvis vi nu har den her om, så er der 7 her i stedet. Jamen så var x jo, så siger x y er 5, og x er 7. Jamen så er x nu, den er nu større end 7, så x er 7, og y er 5. Det her, det er til først. Og hvis det er så eksekverer vi en blok hernede. Men så kan vi at der er en else-blok her, og det var der. Og i det tilfælde, så eksekverer vi så det, der står der. Og så printer vi y ud, og så printer vi x ud. Så det er ellers en if-else condition. Hvad? Ja. Det har en if. Så fordi at de to ting sammen alle muligheder, så vil man have, at enten det ene eller det andet bliver eksekveret. Det er ja. Det er jo en rar måde at, ja.
Ja. Ja. Så hvis man skriver sådan noget som helst sted end lige efter, så prøver vi det bare. Så det er ikke at... Så kan vi lige prøve at lave en opgave. Så hvis I starter med at skrive Sunny er lige med true med stor bogstav, sådan at det er den her boolske værdi her, så skal I bruge kode, som printer Sunny med stort S ud i jeres terminal. I kan også skrive buskin, eller hvad det. Hvis Sunny den er sand, og hvis den er fast, skal den printe cloudy, eller overskyet, eller regnvejr, eller hvad I måtte have. Men I skal skrive noget, som alt efter den her vej, printer den, at det er godt vejr, eller at det er dårligt vejr. Så ligesom noget fra x, eller lægge noget til x, afhængig af en eller anden omstændighed, så kan vi også sige, at hvis den her vej her, den er sand, så printer vi en ting, og ellers så printer vi noget andet. Prøv at skrive ind i jeres VS Code, så godt I kan. Prøv at se, om I kan få det til at du. Og prøv at snakke med hinanden om, hvad vi sidder ved siden af, som I kan holde ud. Og så prøv lige at snakke om godt fedt, og så kan I lige prøve at sidde og fedt lidt med det. Så prøver vi at videre. Så prøver vi at sige, hvad nu hvis Sunny var, jamen så printer vi det, og ellers så gør vi ikke noget. Hvis vi satte Sunny til at være false, så ryger vi derned, vi tester om Sunny er sandt. Jeg har skrevet if Sunny, man kan også have skrevet if Sunny equals true, men Sunny er jo i sig selv enten sandt eller falsk. Så når man substituerer Sunny for hvad den passer, eller hvad den repræsenterer, hvad den peger på, så kommer der jo til at stå false her. Så vi kan også bare bruge en variabel som vores boolske udtryk her, eller vores expression. Så printer vi cloudy i stedet for, bum, så er vi færdige. Prøv nu lige at sige, nu prøver vi at gøre det samme igen. Næsten. Så nu har vi bare to forskellige kriterier. Vi har, om det er sunny, det kan være sandt eller falsk, og så har vi, om det er windy, det kan også være sandt eller falsk. Og så skal I lige så skal I lave sådan, at I kan printe alle fire kombinationer af vejr. Alt efter om, hvis nu sunny er true, og windy er true, jamen så er det sunny and windy. I kan også skrive et eller andet, hvis I wear sunglasses and not a hat. Men i hvert fald, at I får printet noget ud, som repræsenterer de der fire forskellige slags vejr, der alt efter om sunny og windy er enten sande eller falske. Og der er det så vigtigt, at man tænker på, jamen, det er fuldstændig det, vi gjorde lige før. Nu gør vi det bare for hver af de her sunny og ikke sunny tilfælde. Og så laver vi et skiftespor inde i skiftesporene, og så kan vi lave 4 forskellige muligheder i stedet for 2 forskellige muligheder. Så hver af de 2 forskellige muligheder, vi havde før, de bliver hver til 2 ekstra muligheder, så vi har 4 i det hele. Og det er jo ikke, fordi det giver super meget mening at sidde og producere vejr på den her måde her. Men det giver mening, at man lige prøver at få ind i fingrene det der med, at sådan en byggeklodsregel i Python, den generaliserer. Så det er det der med, at kunne de her
byggeklodser på fingrene og på ryggraden, så man kan huske at tænke i dem, og så have den der forståelse af, at de alle sammen generaliserer. Så at man simpelthen kan tænke på enkelheden i hver regel, og så tænke, at den kan altid appliceres alle steder i ens kode. Så ligesom at en if-else, den kan stå ude i venstre margen, så kan den også stå inde i en anden if-else blok, for eksempel. Det er for det til at du. Der bliver nikket rundt omkring, men også stadigvæk tastet. Nogle spørgsmål? Jeg skal lige prøve at se her, hvis jeg kigger herop, så kan I se, at hvis man går ind i sit, hvis man sidder og koder her, altså de der, man godt lige vil lære noget også, så er den her lille søde mand hernede i hjørnet, det er jeres Copilot. Hvis man trykker på den, hvis man altså har Copilot installeret, så kan man sige Disable Completions her. Disable Completions for Python. Og så bliver der ikke printet noget fancy. Nogen har forskel til, hvordan man lige, hvad man så kunne gøre her. Den kan jeg også tage. Så man kunne sige, if windy print og så kan jeg sige else jeg skulle lige slå den her til igen. Jeg kan også se, at det kan gå ret stærkt. Den er ret god til at gætte. Hvad tror jeg, der sker, hvis jeg eksekverer det kode her? Jeg kan lige prøve. Gemmer det. Jeg tror, jeg lige flytter den her sådan svidus her over i H. Hvor kan man ikke? Hvis jeg nu prøver at køre den kode her, så står der Python. Okay. Så kommer der en fejlbesked. Hvad betyder den? Ja. Jeg har ikke defineret windy, nej. Så den siger in line 11 in module if windy name error windy is not defined. Så kan man simpelthen finde linje 11, og så kan man sige, okay, den fandt den ikke. Så definerer vi lige windy heroppe. Så kan den. Og så kan vi jo lige prøve af, for en sikkerheds skyld, hvis vi vil, alle de forskellige kombinationer, og se, om de virker rigtigt. Kan I se, ja. Det tænker jeg også lige på. Jo, det ved jeg godt. Selvfølgelig ved jeg det. Hvorfor finder den først fejlen der? Ja. Det er rigtigt. Så det her, det er det, man kalder en runtime error. Så modsat en syntax error,
som kunne være, hvis jeg nu lige var kommet nogen ind på mit kontor, og jeg så havde gjort sådan her, og så tænkte okay, jeg skal også videre i mit arbejde. Så kan I se, så får vi sådan en syntaksfejl her. Så siger den, det her, det giver jeg simpelthen ikke engang at starte på, fordi det er ikke Python det her. Men altså for en overfladisk betragtning, så ligner det her jo, hvis man kommenterer den der ud, så ligner det jo Python. Så når programmet kører, og den så siger, if Sunny, når Sunny er false, så skal vi ikke lave den her blok her, men vi skal lave den blok, som står under else. Og det første, der så sker, det er, at den finder ud af, at den her, det er her, den støder på første gang, at den windy, den ikke er defineret. Den runtime er, fordi den først kører på runtime, når programmet det kører. Andre spørgsmål? Springer vi videre til den sidste lille bid, hvis jeg kan finde forelæsningen. Så det er jo sådan, man kunne gøre det. Det har vi lige. Så hvis det nu er Sunny er true, og windy er false, jamen så ryger vi derned. Og så printer vi Sunny and calm, eller Sunny and not windy, eller hvad vi måtte. Og så går vi videre, fordi Sunny, den blev jo brugt her, så bruger vi ikke den else, som passer til den her, i den samme kolonne. Bum, så ryger vi derned. Hvis vi nu havde gjort sådan her i stedet for, videre. Kom videre. Hvis man nu har virkelig mange if-elser, så hvis man siger, at for eksempel hvis x den er lige med 1, så vil vi printe den er 1. Ellers, hvis sådan er lige med 2, så vil vi printe at x er lige med 2. Ellers, så vil vi printe, hvis den er 3, så vil vi lige med 3. I kan også se, så på et tidspunkt, så kan vi sådan rykke helt ud til højre i skærmen her. Og det, for lige at have sådan en lille hjælpeord her, så har vi elif. Og elif, den gør ikke noget som helst andet, end det vi kan i forvejen med else og if. Men i stedet for at sige if det her, og så else, og så if det her, else, og så if det her, så kan vi erstatte else if med elif. Så man kan sige, if det her er sandt, ellers hvis det her er sandt, ellers hvis det her er sandt, ellers det her. Så det der sker her, det er, at lige så snart der er en af dem her, der er sande, på samme måde som at man kun bruger enten if-blokken eller else-blokken, så bruger vi også kun en af de her forskellige slags her. Så hvis den her er sand, så gør vi det her. Ellers hvis den her er sand, så gør vi det her. Ellers hvis den her er sand, så gør vi det her. Ellers så gør vi det her. Så hvis ikke nogen af vi ikke har brugt nogen af de her tre her foregående, så bruger vi den sidste. Så vi bruger altid en af dem, men vi bruger højst en af dem. Fuldstændig som hvis vi har skrevet et andet der. Så det er en måde, man kan, hvis man har 4 forskellige tilfælde, som man kan definere, og der skal ske en af dem, så kan man gøre det på den her måde her. Spørgsmål til den? Elif. Så kan vi have skrevet vores lille program her på den her måde i stedet for. Så kan vi sige, hvis Sunny og windy, så vil vi printe det her. Så det her Sunny and windy, det bliver kun true, hvis begge dele er true. Ellers hvis Sunny and not windy. Ellers not windy and sunny, og ellers cloudy and calm. Så kan I se, så dels så er det fix det her, når vi bruger elif i stedet for at teste vores 4 tilfælde. Og dels så er det smart, at vi bruger de her and operatorer og not operatorer. Så kan I se, at faktisk, så kan man ved hjælp af sådan nogle and ting her, så kan man producere noget, som funktionelt er det samme som if og else. Så faktisk, så kan man, den der korrespondance mellem det her, og så den der I selv skrev, den er værd at sidde og grunde over, faktisk. Så man kan se, men hvad er det, der gør, at så if-else her, det var bare sådan en convenience ting, hvor vi ligesom kunne klappe det lidt sammen. Men det her med, at man kan erstatte sådan en if-else, som står indeni,
med sunny and windy. Det kan man godt lige sidde og overveje lidt. Og hvis man får det ind på lystavlen, så er man meget godt hjulpet. Men under alle omstændigheder, så kan man bare sige, hvis jeg vil teste, om noget er sunny og windy på samme tid, så kan man bare skrive det. Det er nærmest engelsk, det her. Spørgsmål til den her. Ja. Det er at sige, at man lavede det om på uden der, og man så sagde, i første sætning, eller første linje, der kommer bare if sunny. Så går man ned til første elite statement, der skriver if sunny and windy. Både sunny og windy er sat til eller defineret som true. Ja. Så den stadig kun bringe det første if statement, fordi den har nok i at sunny er true eller hvad. Ja. Så det er for eksempel et eksempel på, at når man tænker på sådan en byggeklods, så skal man, altså det er farligt at sige, at man skal slå hjernen fra, ikke? Men man kan næsten slå hjernen fra, og så tænke, hvad er reglen? Den isolerede regel for det her. Den isolerede regel, som jeg har lært om den her byggeklods, ligesom reglen, at dupperne skal vende opad, den er bare den regel, uanset hvor i den her Volvo, den her byggeklods skal sidde. Reglen for en if-sætning, den er, at hvis det her det er sandt, så gør jeg det, der står indenunder. Hvis der står en else, så gør jeg det i stedet for. Hvis der står en else if, så gør jeg det. Ellers så tester jeg det næste else if. Og hvis der ikke er nogen af dem, som er sande, så gør jeg det sidste. Og så er det sådan set underordnet, om der står sunny, eller der står sunny and not windy and something completely different. Eller så er det bare lige præcis den regel. Og jo bedre man bliver til at øve sig i at kunne se den der helt isolerede regel, den der helt isolerede komponent, som man kan bruge til at bygge noget med, jo nemmere bliver det, og jo bedre bliver man til at kode. Så det gælder om at kunne huske, hvad byggeklodserne er, og så hvad hver byggeklodses isolerede regel den er. For jo bedre man kan dem, jo nemmere går det. Det er det hele er bygget sammen af. Så er der lige en sidste cookie her til sidst, og den kommer jeg kun til at bruge måske en gang i det kursus her, så jeg siger den bare lige for fuldstændighedens skyld. Hvis man nu, hvis man vil det her while loop, og det minder om et for loop. Så hvis vi nu siger, at vi har x er lige med 2 her, x peger på 2, så står der while her, og while er også et reserveret nøgleord, som man ikke skal bruge, ellers den har sin egen farve her. Så står der while, og så står der et eller andet udtryk her, og så står der kolon. Og kolon, det betyder, at det, som er rykket ind under her bagefter, det er kontrolleret af det her udtryk her. Men modsat if, som kun evaluerer det, der står her inde under en gang, så bliver while ved med at evaluere det, så længe det her det er sandt. Så normalt, så hvis der havde været en if-sætning, så har vi sagt x er lige med 2, if x er mindre end 2 er mindre end 5, det er sandt, så eksekverer vi det her, og så går vi videre hernede og printer det ud. Men med while, så i stedet for, når vi er færdige, så siger vi, okay, x den er lige med 2, 2 er mindre end 5, det er sandt, så eksekverer vi det her, så lægger vi 1 til vores 2, så bliver x lige med 3. Så springer den ikke herned, så springer den tilbage igen og evaluerer det en gang til og siger, at 3 mindre end 5. Jamen det er det også, så lægger vi 1 til, så springer vi tilbage igen og bliver ved med at springe rundt, indtil x ikke længere er lige med 5. Så det første, der sker, det er altså, at så bliver x er lige med 5, så er den ikke længere mindre end 5. Og når det så er falsk det her, så springer vi videre. Så det er lidt ligesom sådan en if-sætning, der bare bliver ved, så længe at det her udtryk her, det er sandt. Nogle gange, så er man nødt til at have sådan en fidus i sin kode. At man vil blive ved med at gøre noget, så længe noget, det er sandt. Eller falsk, mener jeg. Så længe det er sandt, så længe det er sandt. Men det betyder også, at hvis man nu får skrevet minus her, ved et uheld i stedet for plus, hvad tror jeg så, der sker? Ja. Du får lov. Jeg pegede bare på, undskyld, jeg havde ikke set dig der. Hvad siger du? Jeg slutter koden vel aldrig, fordi x bliver aldrig lige med eller mere end 5.
Det er rigtigt. Så x bliver bare mindre og mindre, så det er en kriterie, som aldrig bliver opfyldt. Var det også det omtrent, du tænkte, eller hvad? Præcis, ja. Så man kan så risikere, at ens program aldrig ender. Og så kan man så sige, det sker jo ikke noget ved, så kan man så bare dræbe den terminal, som man kører i, eller dræbe VS Code, eller et eller andet, ikke? Så stopper den sammen med. Men lad os nu sige, at man har et program, som tager 5 minutter at køre, eller 2 timer, eller 2 uger, eller et eller andet, ikke også? Og man venter på, at det bliver færdigt, så vil man gerne være sikker på, at det faktisk arbejder på det problem, man er i gang med, og at det faktisk slutter på et tidspunkt, og at det ikke bare står og kører i cirkler om sig selv, og aldrig nogensinde bliver færdigt. Så derfor så er der andre måder at gøre noget, der minder om det her på. Men nogle gange så skal man bruge den her. Vi kommer til det i næste uge, tror jeg det er, at man kan gøre i stedet for. Ellers spørgsmål til while her. Ja? Hvad der bliver printet ud? Hvad gætter I på? Ja? Ja? Der printet 6, så hvis nu siger x er lige med 2, hvis x er mindre end 5, så lægger vi 1 til. Vi er ved med at lægge 1 til, så først er x er lige med, først den starter med at være x er lige med 2, så bliver den 3, og så bliver den 4, og så bliver den 5. Og når den er 5, så er det her ikke længere sandt, så er det her falskt. Så når den bliver 5, så bliver det her ikke længere udtrykt, så bliver der ikke længere lagt til. Og så ender vi hernede. Så det er faktisk 5, der bliver printet her, hvis jeg ikke tager meget fejl. Nu får I en byggeklods mere, og det er en af de allersejeste byggeklodser. Der er faktisk programmeringssprog, som kun har dem her som den eneste byggeklods, faktisk. Så hvis man laver sit programmeringssprog rigtigt, så kan man faktisk nøjes med den ene her. Men det er en anden sang. Funktioner, de er cool. Det er funktionssangen. Jeg vil ikke synge den. Functions are super, functions are cool when writing a program, they are a great tool. Og så kommer der omkvæd. Og så kommer vers 2. Functions are useful to package some code. They are not so strange that your head will explode. Og så kommer omkvædet igen. Masse, ja. Godt omkvæd, men lidt langt. Og med sange i det hele taget, så er det jo tit sådan, at for ligesom at spare papir i sangbøgerne, så har man omkvædet, og så har man versene. Og når man så kommer til omkvædet, så står der bare omkvæd. Og så kan man så tage omkvædet hver gang, at man når dertil. Og det er lidt det, som en funktion den er god til. Den er god til at sige, at vi har måske en bid af vores kode, som vi skal bruge en masse gange. Og vi gider ikke at være sikre på, at den kode, vi skal skrive, at den skriver vi rigtigt hver gang. Og vi gider heller ikke at skrive den ind hver gang. Vi kan godt tænke os bare at pakke den væk. Ligesom at man gør med et omkvæd her. Og så sige, okay, nu har vi det. Og hver gang vi så har brug for et omkvæd, jamen så refererer vi bare til omkvædet, og så kommer omkvædet. Det kunne være hvad som helst lille opgave i ens kode, som man vil lave til en lille pakke, og så sørge for, at den havde man ordnet, og den var klar, og hver gang man så skulle bruge, at den lille delopgave blev eksekveret, så kan man referere til den, ligesom at referere til at synge omkvædet her. Så det, der sker her, skal jeg se, om jeg har pil på, det har jeg ikke. Måske kan jeg tage den her. Så her er så en definition på en funktion. Så I kan se her, der står noget heroppe, og så er der noget, der er rykket ind, fordi der er et kolon her. Det betyder, at det, som står indenunder her, er kontrolleret af det her. Og det heroppe, det er en funktionsdefinition. Så der står def her. Og def, det er sådan et reserveret Python keyword, ligesom if og else og while og print og så står der noget her imellem her, og det er et navnet på funktionen. Det kan man lade være hvad som helst.
Og så står der 2 runde parenteser. Det her navn her, det bliver associeret med den blokkode, som står indenunder. Og det den kode, den gør i det her tilfælde, det er, at den definerer en variabel, som er linje 1, som er la la dim du da da di. Så definerer den linje 2, som er scooby dooby di, og linje 3, som er bing di dooby dum da di. Og så laver den et udtryk hernede, som den så sender tilbage, så det er linje 1 plus en new line. Det er bare sådan, så kommer der en ny linje, og en linje 2, og en new line, og linje 3. Og det bliver til alt det her med et linjeskift imellem. Og så returnerer den det tilbage til brugeren. Så det er return statementet her, den gør. Det er, at den sender produktet, om man så må sige, af vores lille maskine her. Den sender den tilbage til brugeren. Så hvis vi nu har vores kode her, jamen så det der sker, det er, at Python starter heroppe i toppen. Og det er jo et eksempel på, at det skal man lige huske, at det er sådan, det virker. Og det er især vigtigt nu her, når man snakker om funktioner. Så Python starter med at læse den øverste linje, og så læser den linje nummer 2 og nummer 3, og så kører den der nedad. Og så gør den præcis det, som man beder den om. Så det allerførste, der sker, det allerførste linje, Python læser, det er den her linje her. Og så siger den, okay, vi definerer en funktion. Hvad er det for en funktion? Jamen, den gør nogle ting. De ting, den gør, de står rykket ind under funktionsnavnet her, definitionen. Den gør alt det her. Så har vi defineret, at det her navn, det peger på den her klump kode her. Men vi har ikke brugt den til noget endnu. Ligesom at man heller ikke starter med at scrolle omkvædet i sangbogen, bare fordi det står øverst der. Så er man godt klar over, at det er meningen, man skal synge det lidt senere. Så fuldstændig på samme måde, så definerer vi bare, at det her kode, det hører til det her navn her. Og så kommer vi herned. Print functions and superfunctions are cool. Næste, when printing the program, they are great too. Næste, print. Og så ligesom at man kunne printe den streng her, så printer man det her, ligesom man kunne printe 4 plus 8, det er 10, printer man 10. Så det her, ligesom et variabelnavn, hvis der nu stod x, så bliver det substitueret for sin værdi, og så er det værdien, der bliver printet. Så det her, når vi bruger vores funktion, så bliver det substitueret for det, som den producerer, det som den returnerer herop. Og når man skal kalde en funktion, når man skal bruge en funktion, og få den til at gøre sine ting, og sende outputtet tilbage, så skal man putte runde parenteser her bagefter. Og det kommer til at give endnu mere mening, hvorfor vi har de der runde parenteser, men til en start, så kan man bare huske på, at når man kalder en funktion, så kalder man den sådan ligesom med runde hænder, sådan her, funktion, sådan her, runde parenteser. Det er jo tåbeligt nok til, at man kan huske det, tror jeg er. Så hvis man bare skriver navnet på den, så brokker Python sig. Man skal kalde den ved hjælp af de her runde parenteser bagefter. Og når man gør det, så det der så sker, det er, at så Python siger, okay, du vil eksekvere den her funktion her, så gør den de ting, som står i funktionen, og så returnerer den outputtet, som så er vores omkvæd. Så kommer der printer den omkvædet her. Går vi videre, og så printer vi, så skriver vi, there is a strange your head will explode, og så kommer vi herned, og så printer vi omkvædet en gang til. Hvis vi nu fik lyst til at opdate omkvædet til noget, som var lidt mere catchy, måske med dumdi ekstra eller et eller andet, jamen så er vi fri for, hvis vi nu havde bare skrevet det omkvædet her efter hvert vers, så skulle vi være sikre på, at vi havde skrevet det rigtigt på dem alle sammen. På den her måde her, så kan vi skrive det, ændre omkvædet et sted, og så er vi sikre på, at det er det rigtige omkvæd, som bliver printet efter hvert vers. Den analogi, den gælder selvfølgelig for alle andre ting, som man gerne vil gøre på samme måde flere gange i ens kode. Spørgsmål? Stort, småt, løst og fast. Ja. Hvad var det helt præcis, den der return gør, altså, hvor den forholder de der linjer? Uanset
hvad der står her efter return. Der kunne også stå 4, eller der kunne stå x, eller der kunne stå... Hvis der nu bare havde stået L1 her, og ikke noget som helst andet. Der er ikke stået alt det her bagefter her. Der bare stod L1, return L1. Så havde Python sagt, okay, jeg skal returnere noget. Det skal reducere til en enkelt Python-værdi, ligesom alt andet. Og så, hvad er det som L1? Den kan vi substituere for dens værdi. Så L1, den kan vi substituere for la dum di da da di. Så står der return la dum di da da di. Og så er det den strenge værdi la dum di da da di, som det her bliver substitueret for. Så den her, den sender, hvad end der står bagefter, tilbage, eller hvad end det reducerer til for en enkelt værdi. Andre opklarende spørgsmål? Ja? Gode spørgsmål. Gode spørgsmål. Det kommer fra en dag lige om et øjeblik. Men det er nemlig et gode spørgsmål. Andre, som jeg ikke kommer til lige om lidt. Ja, det ved jeg selvfølgelig ikke. Sagens natur. Vi prøver. Ellers så siger I bare til, hvis vi lige skal spole en lille smule tilbage. Det er nu, det kommer. Det kommer lige om lidt senere. Hvis vi nu har en funktion her. Nu har vi bare en lille enkel funktion. Vi kalder den bare f nu, den her. Og den returnerer bare et eller andet. Den returnerer true. Så det er en lille dum funktion, som ikke kan andet end returnere 2. Det er ikke så anvendeligt, men for enkelhedens skyld er det jo meget fint. Hvad sker der så, hvis vi printer det her? Vi kalder vores funktion her ganget med 8. Hvad kommer der ud, tror jeg? Ja? 16. Yes, det gør der nemlig. Og hvorfor kommer der 16 ud? Print skal printe noget, og det der står mellem de der runde parenteser, vi printer ud, det er, funktionskaldet her. Og når vi kalder vores funktion, så returnerer vores funktion 2. Så det her bliver erstattet af det, funktionen producerer. Så der kommer til at stå 2 her. 2 gange 8, det er 16, så printer vi 16. Så vi substituerer vores funktionskald for den værdi, det producerer. Okay, hvorfor i alverden står der det der? Det er en stavefejl. Vi skynder os at spole videre. Nu prøver vi lige at lave sådan en hurtig tænker her. Undskyld. Vi definerer en funktion, som returnerer 2. Hvad sker der så, hvis vi gør det her? Og bliver den så printet? Den substituerer for 2, den substituerer for 2, den substituerer for 2. Bliver det 6 i det hele, printer vi 6 ud. Og med den her, den substituerer for 2. 2 i 8, hvad er det? 256. Det er fordi jeg er god til at regne. Det er fordi jeg ved, at det er en byte. 256. Hvad så hvis vi printer det her ud? Så er det så, det sker. Er det ikke prøvet? Ja. En fejl, ja. Eller hvad? Det der faktisk sker, det er, at den gør måske ikke det, man har tænkt sig. Hvis man har tænkt sig at få 2 tilbage. Men det den gør, det er, at den printer, hvad det her det faktisk er. Så hvis man printer det her, så kommer der sådan et eller andet med Python-funktion f på en eller anden hukommelsesadresse, et eller andet. Fordi det her, det er en funktion, og det kan man så, selvom det er skørt, så kan man faktisk godt printe, hvad det er. Og det er en funktion, som spytter et eller andet ud, hvis man printer det. Så Python ved faktisk godt, hvad det her er, for det har man fortalt den her op. Vi kalder den bare ikke, vi bruger den bare. Så den her funktion her, det er faktisk en ting. Det er en værdi, ligesom Hello World og 58. Men det er en værdi, som ligesom peger på noget. Så det er et f, som ligesom peger på noget, ligesom
et x kunne pege på 4, så kan f også pege på noget. Det er en krølle, som I kan tænke lidt over senere også. Men det er simpelthen en ting, vi har defineret, ligesom vi kan definere noget andet. Okay, nu kan vi få lov at skrive en funktion, der returnerer værdien hello Mogens. Så op med VS Code, og så få defineret en funktion med def keywordet, og kald jeres funktion et eller andet. Det kunne være greeting eller et eller andet. Og så skal den simpelthen returnere hello Mogens. Sådan når man så kalder den funktionen, at så bliver det til en streng, der er hello Mogens, så kan man printe det ud, hvis man har lyst. Nå, så prøver vi at rende videre. Jeg håber, I har fået det til at virke, nogle af jer, ellers så kommer i hvert fald her en mulig løsning. Så den måde, jeg har gjort det på, det er den her. Det er ikke den eneste rigtige måde at gøre det på, men det er en af dem. Så jeg har min definition her, def, hvad jeg vil kalde min funktion, navnet, som refererer til den her kode her, de runde parenteser og koloner. Og så har jeg defineret en variabel herinde, som hedder Mogens. Og så vil jeg gerne returnere noget, og det som bliver returneret fra min greeting-funktion, det er hvad nu end, det som står efter return, det reducerer til for en enkelt værdi. Så det er så altså hello mellemrum plus navnet. Og så tænker I nok, kan man bare plusse strenge sammen i Python? Ja, det kan man godt. Så kommer det her til at blive til hello Mogens, og så returnerer den hello Mogens, sådan at når vi kalder reading hernede, efter vi har defineret den, så bliver message sat lige med, hvad greeting returnerer, og den returnerer hello Mogens, så når vi så printer message, så printer den hello Mogens. Nogle spørgsmål til, hvordan det virker? Så prøver vi lige at udvide vores funktion lidt, fordi hello Mogens her, den printer altid hello Mogens. Og skulle vi have flere venner end Mogens, så kunne det være meget fint at kunne kalde på dem også. Så derfor så kunne det være meget fedt at kunne sige, nu har jeg bare udkommenteret den gamle version heroppe. Vi vil gerne kunne sige til vores funktion, give den noget input, og fortælle den, hvem den skal sige hej til. På samme måde, så kan det være, hvis man har et eller andet regnestykke, man vil gerne sige, at man har et eller andet, så vil man gerne lægge et eller andet til at tage kvadratråden af det, eller et eller andet. Men så vil man gerne kunne give det en input-værdi af en slags. Ligesom vi giver det en input-værdi, hvis vi gerne vil fortælle den, hvem vi siger hej til. Og det man så kan gøre, det er, at man kan definere sin funktion på en lille smule anden måde. Så man kan putte en variabel navn. Man kan putte en variabel navn ind her, bestemmer man selv, hvad det er. Det kunne være x, det kunne være name, det kunne være, nu giver det meget god mening, det er name. Og så kan man, hvis man har gjort det, så er den her variabel, den er tilgængelig inde i funktionen. Og når vi så kalder vores funktion hernede med de runde parenteser, funktion, så putter vi en værdi ind her. Det er input-værdien. Og når vi så kalder funktionen, så bliver den her variabel name her, den bliver sat lige med Mogens. Så det input, vi giver den her, det bliver opfanget af den variabel, vi har defineret her. Og den her variabel, den er tilgængelig, når vi kører vores kode herinde. Så hvis vi siger hello mellemrum plus name, så substituerer name for Mogens, fordi name er lige med Mogens. Så er der hello Mogens. Så nu printer vi det samme ud, som vi gjorde før, men nu giver vi bare navnet Mogens som input til vores funktion. Så den næste forskel, det er, at vi har puttet et variabel navn herind. Så fuldstændig ligesom vi kan sætte x til lige med 4,
Så når funktionen bliver kaldt, så sætter den name til at være lige med Mogens. Så name er den plads, som opfanger det input, vi giver funktionen. Det er bare en variabel. Og dem kalder vi noget, og det er meget godt at vide, hvad de hedder, fordi skulle man få lyst til at søge på nettet, eller spørge nogen, eller hvis man læser om det, så den her variabel her, den hedder en parameter, en funktionsparameter. Og den her værdi, som vi giver funktionen, når vi kalder den, den hedder et funktionsargument. Så det er en parameter, og det er et argument. Så det er en variabel, og det her det er en værdi. Du må råbe op, hvis der er noget, der er mystisk. Okay, så det man giver funktionen, det er en værdi. Så hvis man har et navn her, så skal man give den en værdi her. Og den værdi, den får, det er jo som altid det, som det nu reducerer til. Så hvis der står mo plus øns, så bliver det til mo øns, og så er det den ene værdi, som det reducerer til, som greeting bliver kaldt med. Så bliver name sat lige med Mogens, det bliver ikke sat lige med mo plus øns, det bliver sat lige med Mogens. Vi kunne også lave en lille anden variant her, så vi siger x er lige med Mogens, nu peger x på Mogens. Så siger vi greeting x, så bliver x substitueret for Mogens, og så bliver name sat lige med Mogens, og så kan vi sige hello Mogens, og så printer vi hello Mogens ud. Så det er alle sammen variationer af de samme små regler, vi har lært indtil nu. Nu vil jeg lige få lov at lave en lille opgave. Vi kan lave en lille funktion, der hedder square, og den skal returnere kvadratet på 4. Hvis man giver det funktion, hvis man kalder den med 4. Så man skal kunne give den et argument. Funktionens definitionen skal have en parameter, sådan at man kan regne kvadrat ud på et vilkårligt tal, og ikke kun på 4. Så hvis man giver den square 7, så skal det blive 49, eller hvad det nu er. Prøv at se, om I kan brænde den af, og så hjælp hinanden lidt, hvis det er nødvendigt. I må gerne snakke imens. Hvor mange har fået det eksekveret på en eller anden facon? Nogle af jer da i hvert fald. Hvis jeg nu lige prøver at afsløre, hvad løsningen kunne være her, så kan I prøve at... Den skriver jeg bare lige op. Jeg ved ikke, den slider lige faldet ud. Hvis man nu... Så skriver man def her. Og så square. S-Q-U-A-R-E. Runde parenteser. Og så et eller andet tal. Det kan vi kalde x. Og så vil vi gerne returnere kvadratet. Så kan vi sige... Vi kan sige, at vi har en, der er y, som er vores square. Den er så x, stjerne, stjerne, og stjerne, stjerne. Det er sådan en stjerne, det her. 2. Og så kan vi returnere y. Vi kan også bare have returneret x, stjerne, stjerne, x, så har vi fået kvadratet på den. Spørgsmål til det? Prøv det af lidt mere lige om et øjeblik. Så kan man også have flere argumenter og flere parametre. Så lad os sige, at vi vil lave en eller anden lille dum funktion, som deler to tal med hinanden. Så kan vi lave en, der tager et n, og det er d, og så kan vi sige, at resultatet skal være n delt med d, og så returnerer vi resultatet. Den eneste regel, der altid gælder, det er, at der skal være lige så mange input-værdier, som der er input-variable. Og de input-variabler, man har, hvis man har mere end en, de skal være adskilt af et komma.
Så det er variabelnavn, variabelnavn, så mange variabelnavn, man vil have sin funktion til at tage som input. Og så skal man give den lige så mange input argumenter, sådan at n bliver sat lige med 3, og d bliver sat lige med 10. Hvis man ikke har det samme antal, hvis man har flere af enten den ene eller den anden slags, så brokker Python sig. Så siger den, at funktionen bliver kaldt med for få eller for mange parametre. Så kan man også lige lave en, der summer 2 tal. Det kan være, at vi lige springer den over. Har der ikke mere? Der er ikke mere. Men så prøver vi lige at lave den, for så er vi da alt for tidligt færdige. Vi laver en anden lille en her. Vi siger, at nu skal vi lave en funktion, som hedder sum of squares. Så vi siger, at vi laver en funktion her. Jeg kan bare lige prøve at vise det her. Så vi har vores square-funktion her. Square, som tager en eller anden, og så returnerer den kvadrater på den. Og så har vi også lavet en, der hedder summation. Så hvis vi kalder den sum, kan godt se, den er gul. Det er ikke så godt. Eller det er måske faktisk. Sum, det er nemlig også sådan en keyword der. Det vil man så finde ud af, hvis man bruger den. Kalder den summation. Og det er så a og b, vi gerne vil plus sammen. Så returnerer vi a plus b. Så hvis vi nu gerne vil, lad os sige, at det her med at tage kvadrater på noget, det var mega svært. Det var noget, altså virkelig sådan en delopgave, man havde svedt over at få rigtigt. Men ikke desto mindre, så kunne man identificere det som en delopgave. Så hvis vi gerne have sum of squares, så er det noget med at summere og noget med at kvadrere. Og hvis vi nu synes, at begge dele var virkelig svære, så kan vi løse de to problemer hver for sig, og så bygge dem sammen bagefter. Hvis vi nu godt kunne overskue de to delopgaver isoleret, så kan man lave en måske, der hedder def sum of squares. Den har allerede sagt, hvordan man skal gøre. Så hvis jeg nu vil tage summen af kvadraterne på a og b, jamen så kunne jeg returnere kvadratet på a plus kvadratet på b. Så det kan godt være, at jeg ikke kunne lige finde ud af, hvordan jeg skulle lave en funktion, som tager summen på kvadraterne. Men jeg kan måske godt finde ud af at lave en, der tager laver et kvadrat. Og jeg kan måske også finde ud af at lave en, der laver en sum. Og hvis jeg kan det, så kan jeg bare sige, de to delopgaver, dem har jeg løst på. Jeg kan ikke spekulere nogen som helst mere over dem. Jeg skal bare huske på, at når jeg kalder min funktion, så får jeg løsningen på det lille delproblem. Og så kan man på den måde bygge løsninger, store løsninger sammen ved hjælp af løsninger på mindre problemer. Det der med at bryde et stort problem op i nogle små problemer, som man kan løse ved at lave funktioner, der regner dem ud og returnerer resultatet, og så bygger det sammen ved at bruge de funktioner til en løsning af den større opgave. Det kommer I til at øve jer i de projekter, vi kommer til at lave senere i kurset. Så hvis man for eksempel vil lave en lille genom-assembler, der sætter reads i den rigtige rækkefølge, så er der alle mulige små delting, som man kan isolere, så man måske godt kan overskue, hvordan man gør, og så laver man funktioner til dem, og så får man bygget det hele sammen sidst. Så hvis I ikke har nogen spørgsmål yderligere, så får jeg lidt før fri, men så kan vi måske lige bruge de 10 minutter ekstra på, hvis der er nogen, der har nogle problemer. Er der nogen, som stadigvæk døjer med ikke at kunne installere Python, eller Pymol, eller få Miyagi til at virke, eller et eller andet, så kom endelig herned, især hvis man ikke har fået installeret Python endnu. Super, tak for i dag.